og hjertelig velkommen tilbage til den her video. Jeg ved godt, at jeg ikke har fået lagt noget på kanalen i rigtig lang tid. Det kommer der en anden forklaring på senere hen i en anden video. Lige nu der handler det om, at jeg har endnu en gang været så heldig at få sponsoreret tøj af mærket Ducale. Og derfor så har jeg fået lavet endnu en lookbook, som kommer her. Tusind tak fordi I gad se med i den her video. Husk at like og husk at kommentere, ellers så håber jeg virkelig snart, at der kommer en ny video her på kanalen, og ellers så ses vi. Hej hej!